Velkommen til kontemplation og til denne guidede meditation med Peter Høeg. Hjertelig velkommen til den her meditation, hvor vi vil beskæftige os med, hvad buddhisterne har sagt om og siger om vigtigheden af at meditere på åndedrættet. Jeg må så begynde med at sige, at jeg betragter ikke mig selv som buddhist, men jeg har en meget stor respekt for buddhismens viden og erfaring og dybe begribelse af den menneskelige psykologi. Lad os finde os til rette, hvor du sidder eller ligger eller står, og vær opmærksom på, om at du føler dig komfortabel. Mærk kroppen. Og giv plads til åndedrættet. Gerne på den måde, at du måske med halvdelen af din opmærksomhed følger, hvad jeg siger, mens den anden halvdel er vendt indad mod din krop og din vejrtrækning. Buddhismen bygger på de fire ædle sandheder, the Four Noble Truths, der alle sammen handler om, at lidelse i tilværelsen kan man ikke undgå. Men det er muligt, også i radikal forstand, at afhjælpe lidelse. Det er, hvad de fire noble sandheder handler om. Og efter dem kommer den ottefoldige vej, som er buddhismens anvisning til, hvordan man så rent praktisk kan mindske lidelse i verden, i sit eget liv og i verden. Og vi glemmer ikke, selvom jeg snakker løs kroppen hos krop og vores åndedræt. Fordi, siger buddhismen, det er lige præcis forglemmelsen af os selv, og det, at vi tabes ud i verden, der er en primær årsag til lidelse. Det formulerer de på den måde, at de siger, at vi befinder os hele tiden i en af tre sindstilstande eller en kombination af dem. Og de tre sindstilstande kalder de begær, vrede eller sløvhed. Nu udtrykker buddhismen sig ofte på en skrap måde, så det kan godt virke lidt råt, men når man kigger nærmere ind i, hvad der menes, så kan man mærke medfølelsen. Og hvis vi skal forstå, hvad betydningen er af de her tre sindstilstande, som også kaldes de tre sindsgifte, så mærk igen din krop. Mærk vejrtrækning. Og spørg dig selv om, når du nu har sat dig her i den her meditation, har du så ikke et eller andet sted et ønske om at komme et bedre sted hen til en bedre tilstand, måske mere afslappet eller fredfyldt,
end den du lige er i nu. Og hvis du har det, og hvem af os har ikke det, jeg har det i hvert fald, så har du spottet, hvor din eller vores begær er i forhold til at praktisere. Vi vil gerne nå hen til en behageligere tilstand. Vi ønsker eller begærer behag. Og er det ikke meget tæt knyttet til at ønske at slippe af med spænding, ubehag, følelsesmæssig uro? Og hvis du har det på den måde, og så velkommen i klubben, så har du lokaliseret vredesdelen i dig selv, eller hvis vi tager buddhisternes kraftige udtryk ned i vores hverdagssprog, det sted, hvor du gerne vil adskille dig fra noget, nemlig adskille dig fra ubehag og anspændelse osv. Fordi i al vrede ligger der adskillelsesenergi, noget man ønsker at skubbe bort, og vi kunne også sige, i alt forsøg på at skubbe noget bort, ligger der en subtil vrede eller misbilligelse. Og hvis du så samtidig kan finde en åbenhed, der er parat, også er parat til at undersøge, hvad der nu sker, hvad der nu kommer til at ske i den her meditation, som altså ikke kun er opslugt af begæret eller vreden, så vil buddhisterne sige, jamen den mellemtilstand, den er på den ene side meget værdifuld, fordi det er den neutralitet, vi skal træne, og det skal vi gå videre med om et øjeblik i den her meditation. Men den kan også, hvis man ikke er vågen og kultiverer den, forfald til søvn eller ligegyldighed. Træk vejret og mærk kroppen. For at vågne fra de tre sindskifte, altså vågne fra begæret, vågne fra vreden og vågne fra søvnen, så foreslås det, at vi tilfører nærvær og hjertelighed til sindskiftene. Buddhisterne siger, at det er muligt ved praksis at nå et sted, hvor du vågner fra dit begær, eller skal vi ikke nedgradere det til også at sige fra meget af vores begær, eller fra noget af vores begær, ved på en måde at nå tilstande, hvor du opdager, at du har allerede meget af det, du begærer. Og det er muligt at vågne fra vreden ved at opdage, at du behøver ikke at være bange for noget, for meget af det, som du forsøger at skubbe væk og betragter som ubehag. Fordi ved nærmere kontakt med det, ved nærmere erfaring med det, kan det vise sig at have nogle helt andre sider. Og siger de, i søvnen eller sløvheden, inderst inde i den, er der afspænding, og inde i afspænding vågnet. Og vi ånder, der er masser af plads til vejrtrækningen. Du behøver ikke at forstå alt det, jeg siger, det er. Man kan også med udtryk, lad det gå ind af det ene øre ud af det andet øre, så skal der nok blive det inde i hjernen, som har betydning. Så hvis halvdelen af dig er vendt indad, og halvdelen ud af. Så hvordan vågner vi fra sindskiftene? Det gør vi, siger buddhisterne, ved at træne mindfulness.
Og det første skridt i træningen af mindfulness, der er fire trin, men det første og meget vigtige trin, det er at træne nærvær i kroppen, åndedrættet og energisystemet. For hvis man kan forankre nærværet der, og er det ikke lige præcis det, vi gør lige nu, vi mærker, at vi trækker vejret. Så er det muligt at undgå, eller at arbejde på at undgå, at begæret trækker os ud af os selv. Fra mit standpunkt er der ikke noget galt med begær. I begær ligger jo også værdsættelse og vel også et dybt ønske om at forenes med et eller andet, forenes med mad eller med en kærlighedspartner eller med verden. Men den del af begæret, der bliver så kraftig og lidelsesfuld, at du mister dig selv og ender i frustration, den er negativ eller koster meget. Og et første trin i at arbejde med den, det er at blive hjemme i dig selv. Og det er vejrtrækningen fantastisk til. Mærk, at du trækker vejret, og at så længe du mærker det, så kan du ikke miste dig selv fuldstændig. Så en del af dig forankret i en dyb del af din biologiske virkelighed. Og det er på samme måde med vreden. Vi siger, at vi bliver ude af os selv af vrede, og i den vending ligger jo netop, at vi taber. Vi mister os selv, vi mister kontakten til os selv. Men husker man vejrtrækningen, så kan man ikke blive helt ude af sig selv af vrede. Og igen, for mig er der ikke noget galt med vrede, hvis den ikke er destruktiv, hvis den ikke er vendt ind mod en selv i selvdestruktion, eller hvis den ikke bliver til et overfald på andre, verbalt eller fysisk, så er der meget klarhed i vrede, der er meget retning. Men for at mærke efter, hvilken del af ens vrede, der er konstruktiv, hvad der er præcis grænsesætning, hvad der er, har jeg lyst til at give den en skalle, siger vi. Det er jo et aggressivt udtryk, der siger noget om en positiv arbejdsløst. Men for at kunne mærke efter, hvad er positiv arbejdsløst, og hvad er overarbejde, der fører mod selvdestruktiv stress, så skal vi blive hjemme i os selv. Og det er vejrtrækning, så god til at hjælpe os med. Så mærk din krop. Giv plads til vejrtrækningen dybt ned i maven. Dybt ned i sædet for dine instinkter. Så hvis vi mærker vejrtrækningen, og helt konkret nu, når der dukker et eller andet op, et slags pres i hovedet måske, der kunne give os lyst til at undersøge eller forstå, hvad det her er, altså en subtil form for begær, så står vi af og kommer tilbage til vejrtrækning. Kommer der et ubehag, en let nervøsitet eller whatever, så kan vi, når vi har fat i vejrtrækningen, og slippe det og lade det passe sig selv. Og så kan vi bevæge os mod at opleve, at stedet mellem det at ønske sig noget,
Og det at ville af med noget. Det neutrale sted, der er imellem dem. Som hvis vi ikke er opmærksomme på det, så passerer det, uden vi opdager det. Eller det bliver til søvn. Det er der, vi falder i søvn. Når vi lægger os til at sove om natten, så falder vi jo normalt i søvn. Måske altid, siger nogen, fra sådan en neutral tilstand. Vi slipper begæret, slipper ubehaget, og først der kan vi falde i søvn. Men det sted, der kan føre ned mod søvnen, kan også føre op mod vågenheden. Og lige nu, hvor vi med vores åndedræt i hånden, eller støttet til åndedrættet, står af det, vi tiltrækkes mod, bare et øjeblik, og af det, vi har noget imod, så er vi i færd med at opgradere neutraliteten midt imellem de to. Og den neutralitet, ikke vurderende nærvær, er det, vi kalder mindfulness. Så lige nu nærmer vi os sammen en tilstand af mindfulness. Og prøv nu at mærke, hvordan der er indbygget i selve vejrtrækningsbiologi ligger den samme træstruktur, altså den ene yderlighed, det var begæret, den anden var vrede, og så det neutrale sted midt imellem dem. Prøv nu at lægge mærke til, hvordan det ligger i åndedrættet også, fordi når vi ånder ind, er det fordi vi begærer den atmosfæriske luft, vi har brug for den. Benny Andersen, han digter i Svantes viser, lungerne fråser i luft. Åh, hvilken snærlig duft. Det er glæden ved at ånde ind og ånde dufte ind. Det er jo ikke altid, det er måske endda sjældent, vi tænker på, at enhver indånding har sådan en grådig, vil den have noget, men den er der. Og på udåndingen siger vi, jeg ånder lettet op. Altså, jeg slipper af med noget. Man spytter måske noget fra sig, og faktisk er det sådan, at i udåndingsluften, der er der affaldsstoffer, man afgiver eller skiller sig af med, kuldioxid, vanddamp, forskellige affaldsstoffer fra fordøjelsesprocesserne. Så et subtilt begær nedlagt i indåndingen, og en subtil adskillelsesenergi i udåndingen. Og mellem dem, når man har åndet ud, et øjebliks ophold. Så kommer indåndingen, og når den er slut, lige inden udåndingen kommer, et øjebliks ophold. Og der er særlige muligheder for nærvær, fordi et øjeblik er man ikke optaget af at hive ind eller skubbe ud. Et ganske kort øjeblik er der ro. På en måde er fødeoptagelse og udskillelse indlejret i sådan en træstruktur også, ikke? Vi spiser og nyder at spise, og så kommer der en mellemfase, en fordøjelsesfase, og så kommer der en udskillelse, skal vi af med urin og afføring.
Og så tager vi igen ind med mere eller mindre nydelse og glæde, og så fordøjelse og udskillelse. Igen sådan en treledet struktur. Så når de hedder sindskifte, så er det ikke i dybere forstand, fordi der er noget galt med dem. Det er buddhismens medfølgende forsøg på at råbe folk op. Det er, når man er identificeret med dem, eller afhængig af dem. Når man er et offer for sit begær, eller et offer for sin vrede, eller et offer for den dovenskab eller sløvhed, vi alle sammen har, når vi aldrig kan komme fri af dem, men bare svinger i sådan trillet gynge, så koster det. Fordi, siger buddhisterne, før eller senere, så mister vi alt, hvad vi begærer. Og det, vi prøver at holde væk, kan vi før eller senere ikke holde væk. Og før eller senere møder vi søvnen eller sløvheden i en dyb forstand. Men nu har vi muligheden for at træne, for at begynde at træne friheden fra at være ofre. Så vi stadigvæk kan nyde vores begær, og på en måde også nyde de konstruktive sider af vores vrede, og også nyde søvnen og sløvheden, men så er det et valg. Det er et valg. Ved at gøre det lige præcis, vi gør nu, mærke åndedrættet, kroppen, og mærke, at vi kan stå af det, der kommer og fylder vores bevidsthed og sansefelt. Vi kan dvæle eller hvile i neutral overvågenhed. Ved at gøre det, udforsker vi muligheden for både og. Både at nyde begæret af de konstruktive sider af aggressionen, og hvilen og søvnen og distraktionen. Men fordi det er valg, fordi langsomt er vi også ved at oparbejde en platform af vågenhed, som vi har adgang til ved en praksis, for eksempel som den her. Når jeg læser de her gamle buddhistiske formuleringer, så kan jeg ikke lade være med at føle taknemmelighed. De er så friske. Det er så sandt, som om det var skrevet lige nu. Og på en måde er det, fordi det er dybe, tidløse lovmæssigheder. Sådan er vi mennesker. Så der er lidelse. Det er den dårlige nyhed, og det er muligt at vågne fra den, eller virkelig at gøre noget ved den, og det er den gode nyhed.
fordi jeg kunne følges med dig i det her.